Og så placerer vi lige rigtigt. Hov, ikke træk så meget ind. Så tjekker vi lige, det ser fint ud. Og det gør det. Og må jeg se, hvor langt ud du kan få den nu? Flot. Kan du få den lidt længere ud? Sådan, ja. Så lukker jeg tangen. Og så kommer du ud med din tunge. Alt det, du kan nu. Så er du faktisk tungebirte. Du er da dygtig. Så kommer der en smykke. Ikke træk for meget ind, fordi så hiver jeg din tunge, og så gør det lidt ondt. Så skal vi lige have den ned igennem. Så sidder smykket i. Og lige næste. Og så bare kunne gå. Du er da dygtig. Du er ikke sart. Nej, du er ikke pibet. Sådan. Og så skal du lige passe på, når du trækker den ind over, ikke? Og du bløder lidt meget, så jeg skal lige hente noget vand til dig. Okay. Bare luk munden. Jeg tror faktisk, det ville gøre meget mere ondt. Ja, det siger de fleste. Du må ikke samle det der blod, så er det vigtigt, at du synker det, så er det lidt smertsomt. Okay. Jeg henter lige noget vand til dig, ikke? Jeg har så bare, jeg har hørt, stor. Den er stor, ja. Luk munden. Det er ikke et bold.